De Forenede Stater tilbyder flere immigrationsfordele for udlændinge, der er interesserede i at bo her, hvilket gør det til en attraktiv destination. Her er der nogle vigtige fordele. Forskellige visa-muligheder. USA tilbyder forskellige visa-kategorier, herunder arbejdsvisum som H1B, studievisum F1, familiesponsoreret visum og investeringsvisum som E2 og EB5, hvilket giver individer mulighed for at finde passende immigrationsmuligheder baseret på deres omstændigheder. 2 veje til permanent opholdstilladelse. Mange midlertidige visa kan føre til permanent opholdstilladelse, også kendt som green card, hvilket gør det muligt for folk at bo og arbejde i USA ubegrænset og til sidst ansøge om statsborgerskab. 3 uddannelsesmuligheder. USA er hjemsted for nogle af verdens bedste universiteter og colleges. Internationale studerende drager fordel af uddannelse af høj kvalitet og muligheden for at opnå praktisk erfaring gennem programmer som Optional Practical Training, OPT. 4 økonomiske muligheder. USA har en robust økonomi med varierede jobmarkeder, der tilbyder talrige beskæftigelsesmuligheder på tværs af forskellige industrier, hvilket kan være særligt tiltrækkende for kvalificerede arbejdere og iværksættere. 5. Kulturel mangfoldighed og fællesskab. USA er kendt for sit multikulturelle samfund, der giver immigranter mulighed for at forbinde sig med forskellige samfund og kulturer, hvilket gør det lettere at tilpasse sig og finde støttenetværk. Og 6. Stærke juridiske beskyttelser. Immigranter i USA nyder godt af forfatningsmæssige rettigheder og juridiske beskyttelser, der sikrer retfærdighed og lighed under loven. Også familiesammenføring. Amerikanske immigrationslove prioriterer familiesammenføring, hvilket giver borgere og fastboende mulighed for at sponsorere deres familiemedlemmer til immigration, hvilket fremmer stabilitet og støtte for nytilkomne. Samlet set skaber disse fordele et imødekommende miljø for udlændinge, der ønsker at opbygge et nyt liv i USA, hvilket gør det til en attraktiv destination for mange. For mere information eller for at booke en gratis konsultation, gå venligst til smartinvestorvisas.com. Mit navn er advokat James Ruth, og tak fordi du så med.